herovre. Et øjeblik. Kom her og film, når du kommer flyvende. Gas, jeg rammer dig ikke. Film. Det er godt. Du skal nok komme herover. Er du klar? Husk at filme hoppe. Du skulle gå op. Så står du heroppe. Ja. Du filmer på øje. Ja. Oh my god. Må jeg prøve? Nej, du har den anden del med. Film. Det tager marker og jump. Ja. Jeg synes, Så kommer den en gang til. ja, Fik du var det med så- os? Fik du det med os? Ja. Det var også lidt dumt, ikke? Jeg slukker videoen for. Vent lidt. Hold da kun filmen. Prøv at filme en gang. Hvordan den ser ud. Kig. Der er mudder på. Må jeg se? Må jeg se på leveren? Nej. Ah! Far, jeg fik sand i hovedet. Nå, fint. Så går jeg ind og hente din bil.